Hej, nu skal du lære at lave en opgave i Eds Learning. Når du står inde i planlægningen i et fag, så vil du inde under en plan kunne tilføje en opgave. Opgaver ligger under det, der hedder aktiviteter i Eds Learning, så det jeg gør, det er, at jeg klikker her i planen på tilføje aktivitet. Her kan jeg så vælge, om det skal være en, jeg har i forvejen herinde i faget, som jeg kan sætte ind. Skal det være en fra biblioteket, jeg henter, eller skal det være en helt ny? Og her i det her tilfælde skal jeg lave en helt ny, så jeg siger opret ny. Jeg vælger det her værktøj, der hedder opgave. Det værktøj det er beregnet til elever eller studerende, som skal aflevere en opgave, hvor de enten skal bruge editoren til at skrive i, eller de skal vedhæfte en fil. Jeg starter med at give det en titel heroppe, og i dag er det mine elever, der skal lave en opgave om den nye madpyramide. Sådan her. Hernede vil I kunne se, at I kan bruge editoren inde i opgaveværktøjet. I skal være opmærksom på, hvis den er foldet sammen, editoren, så kan I få den frem igen, få alle menupunkterne frem igen herinde under flere indstillinger. Og i editoren, der kan jeg lave en beskrivelse af opgaven til mine elever. Det vil sige, at jeg kan enten skrive noget tekst, jeg kan også vælge at bruge de værktøjer, der er indbygget herinde. Webcam-optageren, hvis jeg gerne vil indtale en videobesked om opgaven, eller en lydfil, hvis jeg gerne vil lave en lydoptagelse. Men i det her tilfælde, der starter jeg bare med at skrive en tekst, og jeg skriver bare, hej alle, I skal lave en opgave om den nye madpyramide. Skriv maks 5 sider. Nu er det bare et eksempel, og I vil selvfølgelig skrive meget mere udførligt instrukser til jeres elever eller studerende. Vi skal også indsætte en video, og til det skal jeg bruge videoværktøjet. Og der har jeg fundet mig en video i YouTube, som jeg har været inde og kopiere ved at gå herover i YouTube. Så tager jeg adressen under den nye madpyramide video, jeg har fundet. Siger Ctrl+C. Går tilbage til min opgave, og den ligger nogle gange lige inde under vinduet, hvis det er, at jeg har åbnet den. Der. Så siger jeg, at jeg vil bruge indsæt, integrere video-funktionen. Den ligger her. Klikker jeg på integrere. Siger Ctrl+V, når jeg skal sætte min kopierede adresse ind fra YouTube, og så siger jeg indsæt. Men jeg vil gerne bruge den video her til mine elever, sådan at de kan lære noget, inden de skal skrive. Har I en fil, I også ønsker at tilføje med mere information, eller opgaveark, eller sæt osv., så kan I bruge den her tilføje fil, og der kan I uploade fra jeres harddisk, eller USB-stik, eller fra Dropbox eller OneDrive. Kigger vi lige over i højre side herover, så er det også muligt for mig at enten vælge mellem, om opgaven skal være synlig for de studerende eller ej, med det samme nu her. Jeg kan også angive en deadline, og der vil jeg gerne have en deadline i august, så jeg siger herover 2. august. Ja. Og jeg kan også vælge, om det skal være helt slut med at, altså om mine elever eller studerende overhovedet slet ikke må aflevere efter deadline, og hvis jeg er den lidt mere flinke lærer, så lader jeg den stå åben, eller hvis jeg er lidt mere skrap, kan man sige, så kan man sige luk efter deadline. Det er helt op til jer selv. Bedømmelsesskema, det er karakterskalaen, og der sætter jeg, kan jeg vælge mellem de skalaer, jeg har inde og sætte på, og jeg tager bare bestået, ikke bestået på den her opgave. Og jeg kan også vælge, om det skal fås til karakterbogen, sådan så jeg har et overblik over mine elevers opgaver, og de også selv har fra karakterbogen af. Til sidst gemmer jeg opgaven. Sådan her. Og når jeg går herop under vis, så vil I se, at så ligger opgaven her beskrevet.